Her har vi en kærlighedens lukkede have, der danner ramme om en leg. Maleriet hedder Jeu aux quatre coins. Det betyder, det er fransk, og det betyder leg med fire hjørner. Fire piger danner hjørnerne, og drengen midten er offeret i legen. Det her motiv, det er et såkaldt fête champêtre, eller fête galante, en ny motivtype, som blomstrer op med den franske rokoko. I andre sale her på museet, i sal 207 for eksempel, kan man se andre eksempler på den her type af rokoko-motiver.